They got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Stefan Pina, den er værd. Det var så den top 100 i hvert fald. Men jeg prøver at køre en diamant. Nu prøver jeg at køre en diamant mod en af de gode spillere. Fucker den, så tager jeg flytter en. Diamant, den er nok lidt svær mod gode spillere. Men jeg prøver diamant for at se. Det er bare rent test. Nej, jeg har masser af muligheder til alt nu. Easy work, easy money, easy life, easy. Nu er jeg lige klar med at miste top 130 nu. Så længe jeg slår en, der kan finde ud af spillet. Jeg lover jer, diamant åbenbart god. Det her, det må være diamanten. Det mener jeg. Prøv at se, det må. Det må være diamanten. Skud ud til diamanten. Han har mødt i Rivals, altså, og han er god. Hvad er det for nogle matchups, jeg får? Stefano Pina, alle mulige andre bumser. Lad os nu prøve. Kom nu, mand. Kom nu. Kom. Vi skal have 29. Det der gav vi egentlig på det. Det er så tydeligt set, at han bare går her, mand. Jeg vil gerne se en ost op i den domme der, og det er lige nu. Hvad laver han? Hvad laver han? Han skal jo bare spille bakken. Er han fuldstændig rest? Men altså, kan man nu kontrollere sine afleveringer mere, eller hvad? Det var den til 100. Hvor er keeperne dårlige med fødderne? Hvor er det køligt comeback, mand? Kom nu! Sygt! Kom nu! Hvor er det der helt sygt? Prøv at overveje, at man kan lave et comeback fra 2-0. Nå, jeg har nok vækket min kæreste. Hun skal arbejde til klokken 6. 5:30. Undskyld, skat. MBAPPE bum bum. Mbappe, Mbappe, Mbappe bum. Løb for syvende.
Holland, in Holland. Det er nok den dårligste aflevering, jeg nogensinde i mit liv har set. Der er ikke offside, og det er det, der ikke er. Det er så godt spillet. Nej. Oh, det er sygeste spil, det her. Det fortæller os bare, kampen mellem ligger fuldstændig. Og så her, hvad sker der? Hvor har jeg mange chancer? Og så det eneste chance, vi ser, det er simpelthen hans. Puha, gutter. Tre kampe tilbage, gutter. Kom nu. Hvis man har et låne for dig, så kan man da ikke være psyko. Kan man det? Jeg kan ikke komme til min næste 100. Det er sådan en her. Der er et hold til 5k. Jeg har bare svigt, den er så den her. Slap af nemmer. Ja. Yeah. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with? Hvor er det der så køligt? Men jeg står bare og venter. Det vil ikke lave noget fancy. Venter bare på muligheden. With my coffin, money clip, I toss it. I heard it's big bags on big bags on big bags coming. Coming in, yeah. Flex, første mål nogensinde og sidste mål nogensinde. I'm on 10 again. Pump up the action. Big offside. Okay. To kampe tilbage. Kom nu, gutter. Jeg må ikke. Jeg gider ikke 28. Jeg gider ikke 28. Men så er det godt, ja. Hold nu kæft. Hvad laver jeg? Hvad laver jeg også? Hvorfor løber jeg sådan der op med min CV? Kan jeg ikke tænke klart i min hoved, eller hvad? Og hvad laver jeg nu? Kom nu, fokus. Ej, hvor er det til at nælde op, det til godt spillet og godt lavet, altså Daniel. Du klokser op, det gør du bare. Vi er der med venstre ben, hvad for corner. Det bliver en fucking snit. Dårlig finesse. Kom nu. Straffe, yes, kom nu. Det er første straffe, jeg får den her i her liv. Det er nok det dårligste spil, der nogensinde er f***et. Jo, Virgin. Ej, der er sgu faktisk ikke en dame, hun ligger lige derinde. Yes, man. Kom nu. Gud, det sidste kamp. Den må jeg ikke tabe. Prøv igen. Hvad er det femte pro nu? Så helt seriøst. Er det femte pro? Er det femte pro, jeg møder? Er det femte pro, jeg møder? Går den ind derfra? Han står stille. Han står stille.
Fedt game, fedt game. Sådan. Det er så fedt. Og så tager du ud til ham, fordi han takler den ud. Logisk. Der er ingen at spille nogen steder, mand. Hvor det er sygt. Men at jeg skal tabe den sidste kamp, jeg spiller, hvor det er seriøst, det grin. Hvad er det for en matchmaking, jeg har? Hvad kan du fortælle? Så hvor det f***ing er det seriøst. Hvor er det fortjent? Oh my god. Men det er jo lidt svært, når man møder 500 pro. Altså, hvad sker der? Som I kunne se, så var det altså en fuldstændig vanvittig weekend, jeg havde. Jeg tror helt sikkert gutter, at jeg mødte 5-6 pros. Den ene bedre end den anden selvfølgelig, men jeg mødte Stefano Pina. Jeg mødte ham der Adam Ryan, og jeg mødte nogle andre, en der hedder Fergieplace, mener jeg også, han hedder. Og så mødte jeg 2 eller 3 andre, som jeg også har mødt i kval. Så det er fuldstændig sindssygt, at jeg kun taber til én ud af de her 5-6 pro-spillere. Og ham blandt andet taber til, det er en med et dårligt hold, og som også spillede dårligt, men hvor jeg simpelthen bare ikke kunne score. Så det er over pro-spilleren selvfølgelig bedre at vinde over pro-spilleren, det får mere ud af. Men det er bare ærgerligt, at jeg, når jeg så skal tabe til en og misse en top 100, at det så er til en dårlig spiller. Adam, det var helt okay, at jeg tabte til ham, fordi han var rigtig god. Det var faktisk fortjent, at han vandt. Jeg synes, han gjorde det okay, men overall, så første weekend, 28-2. Det synes jeg personligt er decent nok, især hvis man tænker på, hvor svært det spil det her det er. Men gutter, jeg tænkte lige, at I skulle se mine taktikker. Som I kan se her, gutter, så kørte jeg altså diamanten. Den legendariske diamant 4-1-2-1-2. Og så smal, jeg vil sige, med det der totalt der til sidst. Det var egentlig Frederik var min makker, som sagde, ved du hvad, den her formation, den er god, den fungerede godt for mig rivals. Og jeg så hans video, der kunne jeg se, at den fungerede faktisk virkelig godt. Så jeg tænkte, nu prøver jeg at køre den her 4-2-1-2, og det fungerede vanvittigt. Selv med pro-spillere var bange for, at så ville de bare kunne køre den rundt. Det fungerede ikke for dem. Så diamant, det fungerede vanvittigt for mig. Og i forhold til instrukser, så er det egentlig bare, at angriberne, de skal begge to komme ned bagved, fordi de skal tage de her gyldne løb. Og udover det, så skal de trække ud på kanten, fordi så den ikke bliver for smal, så der også er lidt bredt i det. Offensive midten, han skal have en fri rolle, det kan jeg godt lide. Jeg kunne også godt have taget ham til at blive fremme, men så føler jeg også, at det bliver lidt for offensivt. Så egentlig bare fri rolle på Cam her, som ved mig og Eusebio. Og de to centrale midt, som så i det her tilfælde var Mbappé og Hullet. Der har faktisk ikke nogen instrukser på. De skal egentlig bare løbe rundt og hygge, som de egentlig gør. Blank, som er min CDM, ham har jeg til at blive tilbage og dække midten. Og det der er faktisk vigtigt, som I kan se her, gutter, det er den her nede, dække midten. Den står som en, som dækker kanterne, det vil sige, at han så trækker ud af, så der kommer hul i midten. Det fungerer ikke, gutter. Så I skal sætte den på dæk midten, og så vil jeg anbefale os at blive tilbage, så der er noget stabilitet hele tiden, så der ikke er det der hul indtil de 2 CV's. Det fungerer ikke, hvis der er det. Og til sidst, så har jeg egentlig bare min Bucks, Mendy og Kyle Walker, som I kan se her, til at blive tilbage, så det ikke kommer til at sejle fuldstændig rundt. Vi skal have lidt defensive spillere til at blive tilbage. Og en ting, jeg lige vil sige her, som jeg glemte at sige, man kan også få en angreb til at blive fremme, så der altid er en. Men jeg følte, at da jeg spillede, at der altid var en fremme alligevel. Så det er ikke nødvendigt, men hvis du føler, at du kan nok op foran, så kan du gå herned og så sige blive fremme ved nogle af dem, hvis det er det, du har lyst til. Men ja, det skal jeg i hvert fald ikke ud i lige nu, fordi det her det fungerede rigtig, rigtig godt. I forhold til de her taktikker, så har jeg den egentlig bare på balanceret og 5-5. Der er mange, de har dybden helt nede på enten 4 eller 3, det vil sige, som I kan se herovre, så står der, altså den ændrer tekst, som I kan se her på bum, forhold til at stå balanceret, og tager den op 3, forhold til at stå dybt. Og det der så sker, når de står dybt, det er jo logisk nok, at de står meget længere nede, men selvfølgelig også det svære for bolden. Så det var faktisk det her, jeg kørte med i starten af FIFA 20, men nu har jeg ændret det til egentlig bare her 5-5 og balanceret, fordi jeg selvfølgelig simpelthen aldrig nogensinde, man får bolden. Og jeg føler også, at man bliver bedre til det at dække op nu, så de der stikninger, det man bliver bedre til at forsvare imod. I forhold til angreb, så er det også balanceret. Og som I kan se her, så jeg kan godt lide bredden rimelig højt op. Jeg har den ikke på den her, hvor den også skifter tekst, hvor den står på, at det er forhold til at stå bredt. Men der skal det være forhold til at stå balanceret, ikke? Og gutter, spiller feltet, der har jeg også en masse fremme. Jeg tror også, den står på en 5-6 stykker normalt, men den har jeg op på her, på en 7 stykker. Og hjørnespark og frispark har jeg bare på 3. Det tror jeg ikke gør så vanvittigt meget de sidste to her. Det er i hvert fald sådan her, mine taktikker de er, og det fungerede sindssygt godt. Jeg tror umiddelbart også, at det er kommet til at spille med ESU-ligger, men jeg ved det selvfølgelig ikke nu. Jeg skal lige spille lidt flere prækkampe for at være helt sikker, men som det ser ud lige nu,
så er det de her taktikker, jeg kører med den her opstilling. Og til sidst, gutter, så vil jeg bare lige sige tusind tak, fordi I så med endnu en gang. Og hvis I synes, den her video er fed, så må I meget gerne give det et like. I må også gerne kommentere et eller andet mega fedt. Så vil jeg egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med. Og tak, fordi I støtter på stream altid. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg ser ikke, om to af dem, der var der hvad? 300-400 seere, så det er glad for, gutter. Jeg kommer i hvert fald til at streame næste weekend igen. Og der kommer også isoblikket, så der kommer masser. Men gutter, tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi i min næste video.